julen nærmer sig, og derfor bød depotgården i Fredericia indenfor til hyggelig julemarked. Det her det er et stort dejligt hus, hvor vi har 20 værksteder. Folk kommer her i løbet af alle 365 dage næsten, laver de ting, som de synes er spændende, og som de er kreative med. Og en gang om året holder vi julemarked, og så kan man komme og sælge sine ting her. Og man kan jo også få lov at se huset. Det er jo et kæmpestort hus. Det er et kæmpestort hus. Vi har 3 etager, og vi har en stor garagetilbygning. Så der er åbent hus, og det har vi cirka 3-4 gange om året. Så, og det benytter vi også vores julemarked til. Ja. Hvor mange forskellige foreninger er der her? Der er sådan set kun, ja, der er måske 3 foreninger, men ellers er der 20 forskellige værksteder, som vi har nogle frivillige, som styrer. Og hvad kan man gå rundt og kigge, når man nu kommer forbi? Jamen her, der er noget glaskunst, der er noget keramik, der er nogen, som strikker og syr og... Ja, her laver man også ølbrygning. For eksempel, det er bare ikke åbent i dag, fordi de må ikke sælge øl her, men man må ikke smage øl her. Så, og der bliver lavet pileflet, og stensliberne er her. Nede i kælderen har vi nogle knivmager, og vi har nogen, der sidder og laver perler, og nogen, der laver sølv, og et helt træværksted. Hvor mange kigger forbi typisk sådan? Vi er vel op på en sted mellem 150-200 mennesker, vil jeg tro. Ja. Og når man nu har gået rundt her i huset, så bliver man jo lidt småsulten. Hvad er mulighederne? Så har vi en lækker café, hvor man kan købe æbleskiver og gløgg i dag. Ja, og man kan altid også få en sodavand eller en kop kaffe. Vi har altid kaffe på kaffemaskinen. Hvis man nu tænker, man kunne godt tænke sig at være en del af fællesskabet og melde sig ind. Ja. Hvordan gør man det? Det gør man, man kommer herop forbi, så får man indmeldelsesblanket, og så betaler man noget kontingent, og så kan man bruge huset fra mandag til torsdag fra kl. 9 til kl. 21. Og der må jo være en masse kommende julegave-idéer til julen, der kommer lige om lidt. Det er der. Her er simpelthen både til store og til små, og ja, i den lille prisklasse og i den høje prisklasse, så der er for alle pengepunkter.